Ja, vi skal bevæge os lidt videre, og jeg håber, at det hen ad vejen kommer til at hænge mere og mere sammen. Det er sådan lidt en pakkeløsning med 1, 2 og 3, som gerne skulle ende med en sløjfe til sidst, ligesom når man pakker julegaver ind. At til at begynde med kan det være svært at se, hvordan det her det skal blive til en pakke. I hvert fald, når jeg har med det at gøre. Men en gang imellem, så lykkes det at binde en sløjfe på til sidst, som får det hele til at ligne en pakke. Vi skal fortsætte, hvor vi slap nogenlunde, og inden vi tager fat igen, synes jeg, vi skal endnu en gang bede en bøn. Kære Gud, vi takker dig, fordi vi må leve i den her verden, som du har skabt, som du elsker. Vi beder om, du vil hjælpe os til at lade dit lys være synligt iblandt os, så mennesker kan se din herlighed og leve i tillid til dig. Amen. En gang mere vender vi tilbage til indledningen på Matthæus evangeliet. For efter den her optakt, som kommer i de første 4,5 kapitel, med fødselsberetningen, de vise mænd og fristelsen i ørkenen, Johannes Døberen, så er det første, der står om Jesu offentlige virke, endnu før det, vi havde fat på i den første time, det er Matthæus 4,17. Jesus træder frem. Omvend jer, for himmeriget er kommet nær. Og nær, det er jo sådan et vidt begreb. Når vi kommer herhen lidt længere frem, så er vi nogen, der synes, nu er julen nær, og det hele det går også hurtigere og hurtigere. Og hvis man spørger børnene den 22. december, siger til dem, nu er julen kommet nær, så synes de, der er kolossalt lang tid til. Så nær er et vidt begreb. Men når Jesus bruger et udtryk her, der hedder kommet nær, så betyder det, hvis man skulle oversætte det lidt mere omstændeligt faktisk, at er kommet så tæt på, at man kan røre ved det. Og så er vi pludselig på sikker grund. Når noget er nær ved, så nær ved, så man kan røre ved det, så er det inden for rækkevidde. Himmeriget er kommet nær, så tæt på, så man kan røre ved det. Og himmeriget er den måde, Matthæus beskriver det på. I de andre evangelier, der bliver det ganske ofte kaldt for Guds rige. Fra begyndelsen bliver det kaldt for paradis. Og i slutningen i Johannes åbenbaring bliver det kaldt for, at jeg så en ny himmel og en ny jord. Bare lige for, hvis jeg kommer til at stå og cykle lidt rundt mellem det ene begreb og det andet begreb og det tredje begreb, så er det et udtryk for det samme. At der er et Guds rige, et himmerige, et paradis, som har været, som skal komme, og som pludselig var her midt i blandt os, da Jesus var her. Det er vigtigt, det vil jeg gerne begynde med at understrege. Og det, som så kendetegner paradiset, sådan som vi får det beskrevet i begyndelsen, 1. Mosebog, kapitel 1 og 2, det er, at Gud var der, tæt på. Så tæt på, så det bliver beskrevet, at Gud vandrede med Adam mellem havens træer. Man kan næsten forestille sig, og det tror jeg godt, vi må, det er sådan, det er beskrevet, at Gud kommer i skikkelse af noget menneskelignende skikkelse, og tager Adam under armen, og så går de i aftenrøden ind imellem paradisets træer, arm i arm, i fortrolig samtale. Så tæt var Gud på sit skaberværk. Vi ved også, at han havde en dialog med Adam forud for skabelsen af Eva. En umiddelbar, konkret, synlig nærhed mellem Gud og mennesker. Sådan var der i paradiset. Og så ved vi, at der var ingen ondskab i menneskene. De var skabt i Guds billede. De var skabt med det ene formål, at de skulle elske. Og der var ikke nogen barriere mellem Adam og Eva. De elskede hinanden. Og vi får at vide lidt senere, at de var nøgne. Og vi ved, at nøgenhed og fortrolighed og kærlighed og nærhed hører sammen. Det er sådan en kollektiv erindring, vi har fra paradiset, så at sige. At i en kold verden, så har vi brug for tøj for at holde varmen, men vi har også brug for tøj for at bevare, kan man sige, vores personlighed, sådan at vi ikke bliver udstillet. Vi har en blufærdighed, en naturlig blufærdighed, som vi skal værne om, fordi den er noget værdifuldt
i den verden, vi lever i. Vi skal ikke udstille os. Men der var ikke nogen distance mellem Adam og Eva, og derfor var der heller ingen behov for tøj. Det var der åbenbart heller ikke på grund af klimaet. Så det har været et fuldstændig fortroligt forhold. Og så var der ikke nogen unatur i paradiset. Der var ingen økologiske problemer, der var ikke nogen der var ikke nogen flodbølger, der var ikke nogen tsunamier, der var ikke nogen jordskælv, der var ikke nogen tørke. Der var alt det, der skulle være, og det var så og godt, og vi ved også i lyset af det, der sker senere, at de skulle ikke slide for føden. Det var givet dem til føde det hele, der var, og de kunne bare tage det, de havde brug for, og det gjorde de så. Først senere kommer det ind, at de skal slide sig i deres ansigt, sved til deres brød, osv. De her 3 træk er paradiset. Umiddelbart forhold til Gud, umiddelbart forhold til mennesker, og umiddelbart forhold til naturen. Hvis man skal sige det sådan lidt lært, så kan man sige, at det handler om teologi, læren om Gud, antropologi, læren om mennesket og menneskesynet, og kosmologi, læren om den skabte verden og virkelighed. Og hvis vi havde de 3 ting på plads, hvad skulle vi så med mere? Der er ikke noget, der giver mennesker et grundlag at leve på, som en tryg tro. Det menneske, der pludselig får styr på sit trosliv og sit trosfundament, lever godt. Der er ikke noget, der giver os større glæde ved tilværelsen, end det at elske og være elsket. Og der er heller ikke noget, der giver os større balance, end at have det, vi har brug for, og så lad os nøjes med det. Sådan som det var engang, da en missionærfamilie kom hjem, og var hjemme på orlov. Børnene var vokset op i Afrika, og nu gik de så rundt i Danmark, og var inde i et stort supermarked. Og så kiggede en af de her relativt små børn op på far og mor og sagde, nej, har I nogensinde før set så mange ting, man ikke har brug for? Grønlandsforskeren Knud Rasmussen kom ind i jeg ved ikke, hvad sådan en lille butik hedder, på Grønland, hvor man så kunne købe lidt forskelligt, og det var efter, der var begyndt at komme lidt handel på Grønland, og så kom han ind, og så skulle han have en kniv. Også det var måske, var det ikke ham, måske det var ham, der fortæller det. Og man fanger, kom ind og skulle have en kniv, og så siger han, jeg skal have den der kniv. Og så siger brugsuddeleren, eller hvad det nu var for en kal, der ekspederede, siger, men den er dyr, den der. Hvis du køber de her, så kan du faktisk få 10 knive til samme pris. Og så siger han, jeg har ikke brug for 10 knive, jeg har brug for 1 kniv. Og den ene kniv, den skal være god, fordi den skal kunne skære i det, jeg har brug for, den skulle skære i. Og hvis jeg har den og passer på den, så har jeg kniv nok til rigtig lang tid. Hvad skal jeg så med de 9 andre? På en eller anden måde, så er det lige præcis, vi fornemmer det. Her, kæden er hoppet af i verden. Vores gudsforhold er forsvundet. Verden er religiøs. Tag en rejse rundt og se, at der er religion alle vegne. Det er det i Asien, det er det i Mellemøsten, det er det i Afrika, det er det i Sydamerika, det er det i indianernes stammereligioner i Nordamerika. Alle vegne er folken og folkeslagene religiøse. Åndedyrkelse, afgudstyrkelse, hedenskab, det ene efter det andet, og det ene for så vidt næsten værre end det andet, for det binder mennesker i frygt, og er udtryk for, at Guds relation er gået i stykker, og nu famler mennesker rundt for at finde holdning og overbevisning. Ateistisk selskab i Danmark er sådan et velfærdsfænomen for forkælede vesterlændinge, som tror, at de kan takke sig selv for alt, og derfor render rundt og forsøger at bilde alle andre ind, at de også skal takke sig selv for alt. Der findes ikke nogen naturlige ateister. Det er tillært. Og forhold mellem mennesker, der er ikke noget, der får grå hår frem hos mennesker, som brudte relationer. Og der er ikke noget, ikke engang i et velfærdssamfund, som er så smertefuldt, som når kærligheden går i stykker. Børn skal vokse op i brudfladerne mellem folk, som engang elskede og ikke gør det mere. Og der er heller ikke noget, der kan gøre os så forbitret som grådighed og griskhed. Og forsøg på at besidde naturen. Så det er på de her 3 relationer,
verden er blevet, som den er, paradiset er tabt, og fra dag 1, verden skal frelses ved, at skaberværket skal frelses. Allerede på faldets dag får vi det første lille glimt i mørket. Gud, der siger til slangen, at der skal komme en søn, kvinden skal føde en søn, som skal knuse dit hoved, og du skal hugge ham i hælen. Frelsen bebudes på faldets dag, og fuldendes. Det andet sidste kapitel i Bibelen i Johannes åbenbaring, resten fra 1. Mosebog kapitel 3, og så ind til åbenbaringen 21, er historien om, hvordan den frelse skal ske i verden. Og ind i den historie, der sker der noget fuldstændig afgørende, da Jesus kommer. For hans nærvær er for første gang siden Adam og Eva, Guds rigets konkrete nærvær i verden. Fra Adam og Evas tid og ind til Jesu tid, der lever forventningen og håbet om Guds riget, dels som en eller anden kollektiv erindring, at vi søger kærligheden, vi søger Gud, og vi søger også en balance med naturen, men vi finder det ikke. Men vi drømmer om det, og i Det Gamle Testamente får de det også konkretiseret. Løven, der skal græsse hos lammet, og så videre andre profetier, som på en eller anden måde forudsiger, at det skal komme en gang, paradiset genskabt. Men med Kristi komme er det for første gang synlig, konkret virkelighed, og det er endda kommet så nær, så man kan røre ved det. Han skal genoprette Guds relationen. Hvorfor tror I, folk hang ved ham? Samlede sig ude i ørkenen i tusindtal i skare for at lytte. Fordi han talte ikke som de skriftkloge. Han prædikede Gud, som man troede, og mærkede Guds nærhed i Kristi egen person. Han genoprettede Guds relationen, sådan at når de fulgtes med Jesus på vej fra Jerusalem til Jericho og derfra videre op til Nazaret, så fulgtes de med Gud, som Adam vandrede med Gud mellem havens træer. Han var der, så tæt på, så de kunne lugte ham, sige goddag til ham, klappe ham på skulderen, og hvis de ville, vende ham ryggen. Guds relationen i Kristus var genoprettet, som i paradiset. Og han skal genoprette kærlighedsdimensionen mellem mennesker, sådan som han siger det fuldstændig klokkeklart, helt umuligt at misforstå. Jeg giver jer et nyt bud. Elsk hinanden. Og så kunne vi næsten fristes til at føje til. Hvor svært kan det være? Det er det eneste, de skal fokusere på. Elsk hinanden. Glem alle de der regler om, at man skal vaske hænder, før man må male korn, og man kun må gå 700 meter på en sabbat, og alle de andre regler, som jøderne gik så frygtelig meget op i, regler om rent og urent, og alt muligt bimmel og bammel. Glem det. Elsk hinanden. Hvor svært kan det være? Kærlighedsdimensionen mellem mennesker fra paradiset, hvis den lever, det er det, han vil sige, så kommer det andet også. Den, som elsker sin næste, stjæler ikke fra ham, lyver ikke om ham, tager ikke næstens hustru og alt muligt andet. Hvis kærligheden er i orden, så kommer det andet. Så skal vi bare lige have et lille præg om, hvad vej vi skal gå. Og hvis kærligheden ikke er i orden, så er alt det andet omsonst. Han skal genoprette kærlighedsdimensionen mellem mennesker, og han viste, hvori det består. Ingen personsanseelse, ingen svigt, ingen alle de der ting. Og så skal han overvinde ondskabens kræfter i naturen. Det ser vi så også synliggjort. Han bespiser de sultne. Han er herre over vandet. Han kan gå på det. Han kan forvandle det til vin. Dog ikke det samme vand. Men han gik på vandet. Herre over naturen. Han forvandlede vand til vin. Han stillede stormen på søen. Han var i stand til at fylde et fiskenet. Han har fuldstændig magt over naturen og naturens kræfter, og kunne genoprette den oprindelige, kan man sige, balance, der har været. Menneskesønnen ejer ikke det sted, hvor han kan lægge sit hoved, og dog savnede han aldrig noget. Så med Jesus er paradis for første gang siden Adam og Eva synlig i verden. Fordi Gud er her, så er paradiset her. Gud kom som den afmægtige,
den almægtige iklædt en menneskelig skikkelse, sådan at mennesker kunne se ham og leve. Moses fik besked på, ingen kan se Gud og leve. Den almægtige, hellige Gud, som er forfærdelig i sin storhed, han kommer nu, så vi kan se hans herlighed. Og sådan formulerer Johannes det i indledningen. Vi så hans herlighed, Guds herlighed. En herlighed, som den enbårne søn har den fra faderen. Hvordan var den herlighed? Fuld af nåde og fuld af sandhed. Og med Jesu komme er Guds rige her. Guds rige som et lille bitte stykke befriet natur. Et lille bitte stykke befriet verden. Et rige, som kan sige manifesterer sig et brohoved i verden. Lidt på samme måde som dengang dernede sydpå, da der var krig, og de allierede styrker gik i land i Dunkerque. Efter blodige kampe, så var der et lille bitte stykke Vesteuropa, som var befriet fra nazisternes tyranni. Det bredte sig så senere, indtil den endelige sejr blev vundet. Sådan var Kristi komme, et brohoved, et lille stykke frelse, et lille stykke paradis, et lille stykke evighed i verden. Og pointen er, det brohoved blev her, efter han forlod verden. Han kom ikke bare for at tænde et lys, og da så mennesker havde set lyset, sagt, wow, hang ved ham, lyttede til ham, fulgte ham, så sagde han, moin, som vi siger på sønderjysk. Og så var lyset væk igen, og så sad menneskene tilbage i mørket, endnu mere fortabte, end de nogensinde havde været før. Nej, formidlingen af den frelse overlades til Kristus selv. Fra hans komme til hans genkomst. Hvordan det? Jo, han gør os til kirke. Bygger os på det her fundament af bekendelsen til ham som Guds enbårne søn. Siger, gør det jeg har gjort. Det vil sige, bring Guds rige til verden. Prædik evangeliet, så mennesker kan høre Guds nærhed så tæt på, så de vandrer med ham mellem havens træer. Rør ved mennesker, så de bliver helet, så de bliver elsket, så de bliver forvandlet, så de kommer ind i dette Guds nærvær og mærker kærlighedsdimensionen, tryghedsdimensionen, og hjælp dem med den her uretfærdige verden, så de får mod til at leve og kraft til at være til. Den sendelse er imidlertid ikke privat. Den er kollektiv. Vi har ofte gjort den privat. Vi har ofte endt med på en eller anden måde at sige, at sådan en prædiken, som sådan har til formål måske at give os lidt dårlig samvittighed over, at vi også burde gøre noget mere. Jeg ved ikke, om I kender det på Færøerne. Der, hvor jeg kommer fra, der kender vi det godt. Vi er jo ikke så gode til det der med Gud og Jesus. Vi tror ikke så meget, som de gjorde engang, og vi får ikke fortalt vores naboer om kristendommen, og vi får bedt for få bønner, og der er meget i vejen. Vi er nogen værre nogen, men heldigvis så tilgiver Gud os måske. Og så bliver det sådan et privat korstog, at vi på en eller anden måde lader os overbebyrde af opgaven som enkeltpersoner, og så går vi ved siden af hinanden i en lang række, sådan lidt duknakkede og lidt sådan mismodige. Sendelsen, gør som jeg i hele verden, er ikke privat, det er en kollektiv sendelse. Vi har ofte gjort den privat, men det er sagt til os som fællesskab. For det, som sker, det er, at han gør sig til et med os. Vi er et folk, vi er et fællesskab, vi er et kollektiv. Det gør han allerede den sidste aften. Han lever meget tydeligt, da han beder sin store ypperste præstelige bøn, beder for os. Jeg kunne have citeret andre steder end det her, men det her var så lige det, jeg valgte. Jesus beder, ligesom du har udsendt mig til verden, har jeg også udsendt dem til verden. Ligesom Kristus er sendt, er de sendt. Vi sendt. Jeg beder ikke alene for dem, som sidder rundt omkring ham og lytter til det, men også for dem, som ved deres ord tror på mig. Det vil sige os, som har hørt det ord, som er overgivet til Guds menighed. Først den lille menighed i Jerusalem, derfra som ringe i vandet, helt til verdens ende, også helt til ude midt i Atlanterhavet.
Jeg beder ikke kun for dem, som ved deres ord tror på mig, at de alle må være et, ligesom du, Fader, i mig og jeg i dig, at de også må være i os, for at verden skal tro. Sendt med samme mission, som Kristus kom med, for at verden skal tro, og kunne vi godt føje til, for det har vi lært med rette, i den tro at eje frelse, syndernes forladelse, håbet om det evige liv, kødets opstandelse, eje alle Guds løfter. Jeg beder for dem, siger Jesus. Og ofte så hører vi det som enkelt, at Gud beder for mig om, at jeg må, eller Jesus beder for mig om, at jeg må fylde min plads, og når jeg så ikke gør det, så mister jeg lidt modet. Det er ikke mit ansvar, det er vores ansvar, og det er noget helt andet. Vi skal tænke i kollektiv, og det her angår. Vi skal tænke os som fællesskab. Senere, der bliver Paulus jo så den første store navngivende kristenforfølger. Apostlenes Gerninger, kapitel, sidste halvdel af 6 og 7, første stum af kapitel 8, har vi beretningen om Stefanus, som bliver martyr, og Paulus, som på det tidspunkt er kaldt for Saulus, der står og bifalder lynsningen af ham, steningen af den hellige Stefanus. Og Paulus, som får blod på tanden, rejser i kapitel 9 til Damaskus for at fængsle de jøder, som der var kommet til tro på Kristus. Måske nogen, der har været til stede i Pinsen i Jerusalem, og som nu bosiddende i Damaskus. Paulus vil i Guds navn fængsle dem, slæbe dem fangene tilbage til Jerusalem, for at aftvinge dem en jødisk bekendelse og en afsværgelse af deres kristne tro, deres vildfarelse, at de tror fejlagtigt, at den her Jesus er Guds søn. Og på vej til Damaskus hører vi så den her helt fuldstændig afgørende beretning om Paulus' omvendelse. Det er jo mærkeligt med apostlenes gerninger, som det er med evangelierne, hvordan tingene en gang imellem fortælles os, fordi det er nøje tilrettelagt. Paulus' omvendelseshistorie er ikke bare en historie. Den kommer 3 gange i de der 28 kapitler. Det er ret underligt. Fordi andre steder, der står der bare lige en linje om en eller anden, synes vi, afgørende begivenhed. Men om Paulus, der bliver omvendt, står det 3 gange. Og alle 3 gange er det understreget, at han bliver slået til jorden i et himmelsk lys. Og så er der en stemme, der spørger, hvorfor forfølger du mig? Og Paulus har ikke nogen sådan åbenlyse fjender i himlen, der bor i et lys. Så han spørger, hvem er du her? Og Jesus svarer ham, jeg er Kristus, som du forfølger. Og Paulus, hvis han ellers havde haft, kan man sige, mulighed for det, kunne godt stå op og sige, Jesus, det må du lidt undskylde, jeg forfølger altså ikke dig, men der bor nogle frafaldne jøder herinde, dem er jeg lidt på nakken af. Hvorfor forfølger du mig? Jeg er Kristus, som du forfølger ved at slå Stefanus ihjel og ved at fængsle de kristne, som bor i Damaskus. At forfølge dem er at forfølge mig, siger Jesus. Jeg er Jesus, som du forfølger. Det er en fuldstændig afgørende sætning, tror jeg, for hele Paulus' forståelse af, hvad kristendom og menighedsliv kommer til at gå ud på. For da han senere skriver til menigheden i Korinth, der skriver han her i kapitel 12, 13 og 14, som er det helt afgørende afsnit, når vi skal snakke om kristne nådegaver, der skriver han, ligesom legemet er en enhed, selvom det har mange lemmer, og alle legemets lemmer, så mange som de er, dog danner et legeme. Sådan er det også med Kristus. Han sammenligner ikke, det er ikke en eller anden sammenligning. Sådan kan man også sige om et kristent fællesskab, at det sådan er mange forskellige lemmer, som tilsammen udgør et legeme, og man kan sammenligne kirken med et legeme og sådan noget. Nej, menighedens forskellige lemmer er Kristus. Det er det fuldstændig provokerende nye i det her afsnit om Jesu gerning i verden i forlængelse af hans egen nærværelse, i forlængelse af, at han selv er taget tilbage til himlen. Jeg er til stede i verden i de mennesker, du forfølger, Paulus.
Og Paulus, da han har gået på bibelskolen nogle år og taget en teologisk uddannelse og lidt forskelligt andet, vender tilbage som den store forkynder og har gennemtænkt det her, så er det så afgørende for ham at understrege, Kristus er til stede i verden, i sin menighed, i sit folk, i sit kollektiv. Han er her. Han er hovedet. Vi er kroppen, siger Paulus. Og jeg skal i øvrigt hilse at sige, at uden at have været læge, at hvis hovedet er skilt fra kroppen, så er det et usædvanligt sikkert dødskriterium. Det hedder vist nok, tror jeg nok, i den formelle jura, at når man dør, så skal man tilses af en læge, som skal underskrive en dødserklæring. Bortset fra, hvis hovedet er skilt fra kroppen, så må almindelige mennesker også godt afgøre, at døden er indtrådt. Og det betyder, hvis kirken vil være kirke, vil være Kristi legeme, så er den forbundet med Kristi hoved, eller også er den død. Enten er kirken Kristus i verden, eller også er kirken ingenting. Enten eller. Kirken kan ikke være noget andet. Den kan aldrig nogensinde vælge, om den vil være kirke eller ikke vil være kirke. Den kan vælge, om den vil være levende eller død. Men kirke er den i forbundetheden med Kristus, og samtidig med det ligger det naturligvis, at selvom vi ikke tænker så meget over det, så har hovedet nogenlunde kontrol over kroppen. Vi kan bestemme, om vi vil lægge benene over kors, når vi sidder og lytter eller ej. Vi kan bestemme, om vi vil tælle knaster i loftet eller ej. Vi kan finde telefonen frem eller ej, og jeg kan nogenlunde bestemme, om jeg vil slå ud med den ene arm eller den anden arm. Det er ikke altid, at jeg tænker så meget over det, men kroppen er nogenlunde, kan man sige, lydig over for hovedet. Nej, kroppen er lydig over for hovedet. Vi gør det, hovedet fortæller, vi skal. Det er det, der ligger i, at vi skal ikke bygge kirke. Vi skal være kirke. Vi er kirke, fordi vi er forbundet med ham, som er kirkens hoved, Kristus, og vi er hans legeme i den her verden. Derfor er det Guds rige, som kom med Kristus, det er her stadigvæk, fordi han er her. Kirken er ikke et hovedløst organ. Det er heller ikke underlagt paven i Rom, eller biskoppen et eller andet sted, Haderslev eller Torshavn, eller hvor det måtte være. Kirken er den levende Guds menighed, der hvor den samler sig. Og lad os bare så også sige, i den folkekirke, vi er blevet døbt til at stå i og tilhøre og vandre i og leve i, der er vi Kristi nærvær. Det er nu lidt voldsomt, ikke også sådan at sige. Men jeg skal hilse jer og sige, det var ikke mig, der fandt på det. Det var Herren selv. Han beder for dem, som har fulgt ham, for dem, der kommer til tro ved deres ord. Han beder om, at vi må være et med ham, for at verden skal tro. Fordi der er en frelse, der skal forkyndes verden vid. Hele kloden rundt. Til folk fra alle folkeslag og stammer og tungemål, inklusive sønderjyderne. Og jeg skal hilse at sige, det er nogle stadige nogen. Det er indimellem, så er det at hugge sten løs fra klippen, og være i proces der. Og en gang imellem, så kan jeg godt næsten fristes til at sige til vor Herre, når man hører om, hvordan det går nogle steder med evangeliets forkyndelse. Kunne du ikke have sat mig et sted, der var lidt nemmere? For de vil simpelthen for lidt. Men de er elsket af Gud, og vi skal være kirke, for der er nu vi sat. Ligesom I er sat her, og andre er sat andre steder. Han beder for os, for at verden skal tro. Og sådan er det også med Kristus. Han er nærværende. Nærværende i det her. Som kollektiv. Jeg ved ikke, hvordan situationen er her. Jeg er nødt til at sige, det er lidt den der lidt underlige ting, når man kommer langt nok hjemmefra. At så er man på den ene side set, så er man forbundet med hinanden, fordi man står i samme tro. Det oplevede jeg meget, meget stærkt, som for 25 år siden næsten, da jeg for første gang kom til Armenien som repræsentant for Dansk Armeniermission kort efter murens fald og Armeniens selvstændighed, og møder der kristne, som har været forkætret af den store kristenhed siden 451, og oplever et troens fællesskab med sådan en armenier. Og det oplever vi også, når vi så kommer herop, langt ud i Atlanterhavet,
og møder nogle mennesker, som står i den samme tro og har hjemme i samme, kan man sige, barnekår hos Gud. Og alligevel kan der være forskel på kultur, og derfor jeg håber ikke, at jeg skyder for meget ved siden af i mit oplæg til jer. Det vil jeg være ked af, hvis jeg gør. På den anden side set, så skal jeg heller ikke holde jer tilbage for at gøre opmærksom på det, hvis jeg gør det. Men når jeg tænker på min barndomskirke, Eva Kirke i Vestjylland, lille bitte landsbykirke langt ude på landet. Derude, hvor man så i roer 3 gange nogle år, fordi de blæste væk. Man byttede sand med naboen sådan nogle gange der, og hvis det var en almindelig tør dansk sommer, så kunne man godt gå igennem sin bygmark uden at træde kornet ned. Det var små kår, og der sad de så bønderne i deres pæne tøj i kirken. Ved siden af hinanden, der var 3 slags folk. Der var nogle missionsfolk, og så var der nogle grundvigianere, og så var der den sidste gruppe, de gik så ikke i kirke. Det var nogle ganske få fritænkere, kaldte man dem. Det var der nu ingen, der rigtig forstod, hvad det gik ud på. Men det var der altså nogen, der bekendte sig til. Men alle 3 grupper var enige om det samme. Det var den samme Gud, de troede på eller ikke troede på. Og det var de samme 10 bud, de holdt eller ikke holdt. Der var ikke sådan for den forskel i værdierne. Og så sad de der og sang deres salmer og lyttede til præstens prædiken. Men det her, om at de var et kollektiv, det kan jeg ikke mindes, jeg på noget tidspunkt hørte et ord om. Hverken fra min far og mor, eller fra præstens prædiken. Jeg var også kun barn, da jeg sad der. Men jeg gik også i kirke som teenager, da jeg gik på gymnasiet. Og hørte det heller ikke der, tror jeg ikke. I hvert fald ikke så meget, så det kom med i bagagen. Det var et ord om Guds kærlighed og tilgivelse, og så var det måske også en sendelse, men det var privat. Jeg skulle, ikke vi skulle. Kollektivet var en fremmed tankegang, men det er jeg blevet overbevist om på mine gamle dage, det er forkert. Og selvom det var gangbar mønt i Vestjylland i 1960'erne og 70'erne, så kan det altså godt være, at det er forkert. Det kan faktisk godt lade sig gøre, at dele af Guds menighed i verden misforstår nogle ting ind imellem. Det kan vi jo se. Der er over 1 milliard katolikker, som har misforstået rigtig meget. Og der er 700 millioner pinsevenner, som også har misforstået en hel masse. Og så er der 700-900 millioner ortodokse kristne, som også er noget ude i hegnet. Det østlige hegn, forstår jeg. Tilbage er der så 10% af verdens kristne, som er lutherske. De har selvfølgelig forstået det helt rigtigt. Til gengæld er de også de mest sekulariserede af Guds mange børn. Men der er dog nogle få stykker på Sandø og i Sønderjylland og lidt andre steder, som holder fanen højt og repræsenterer den sande kristentro. Og sådan lidt, vi hoverer ikke. Vi er bare taknemmelige for, at vi har fået lov at se hele sandheden. På en eller anden måde, så kan det godt være, at der er nogle ting, vi godt kan lære af Nyt Testamente i en sen tid. Selvom det var tradition at gøre tingene på den måde, som vi plejer at gøre det, så er det ikke helt fuldstændig sikkert, det er rigtigt. I kender sikkert historien, ikke også? Men den går ned hos os i den her måde, den kan fås i forskellige udgaver, at der var en dame, som bagte brød, og når hun havde slået dejen op, så skar hun den ene ende af brødet i den, og så bagte hun 2 boller. Altså den ene ende og den anden ende, og så bagte hun brødet, og så 2 boller. Og det gjorde datteren også, og så videre. Så blev de ved sådan, indtil der var en, der spurgte, hvorfor gør du det? Jeg siger, det ved jeg ikke, det gjorde min mor altid. Og spurgte de moren, hvorfor gør du sådan? Ja, det ved jeg ikke, det gjorde min mor altid. Og moren, den gamle bedstemoren, hun var meget gammel. Hun sagde, det var fordi, at det brød, jeg lavede, det kunne aldrig nogensinde være i det der ovn i komfyret. Det der, man putter brænde ind i. Så derfor så skar jeg enden af, så det kunne være der, og så bagte jeg dem ved siden af. Tradition er jo en god ting, men en gang imellem, så bliver tradition også noget mærkeligt noget, for vi ved ikke, hvorfor vi gør det. Jeg har en god ven, præst, som er højkirkelig, lidt mere højkirkelig, end jeg er, men ikke mere end det er charmerende, skal vi sige det på den måde. Han siger, man skal ikke gøre noget i kirken, man ikke kan forklare mennesker, hvorfor man gør. Og derfor er de rigtig højkirkelige, siger han, de er for meget. Fordi de har en masse ritualer, og tøj og sager og lys og røgelser og alt muligt, som forvirrer menigheden, for de kan ikke følge med, de kan ikke finde ud af, hvorfor gør man, som man gør. Hvorfor skal man gøre det og datten? Man skal gøre det, som man kan forklare almindelige mennesker giver god mening.
Det vil sige med det er, at vi bliver nødt til at forholde os til i det 21. århundrede, at der er mange store velsignelser i vores tradition. Men en gang imellem er vi også nødt til at spørge, om vi gør tingene på den rigtige måde, den mest hensigtsmæssige måde. Eller vi skal våge og overveje, om vi kan forklare, hvorfor man gør, som man gør. I hvert fald, han gør os til kirke. Sendelsen gør som jeg. Den kollektive sendelse betyder, vi er ham i verden. Vi er Kristus i verden til sammen. Og hvor han er, der er paradiset. Hvor hans legeme er, der er paradiset. Hvor kirken er som kollektiv, der er paradiset på forskud. Og hvis vi ikke tror det, hvad er det nu lige det kaldes? Det kaldes vantro. For det var ikke noget, jeg fandt på. Det var heller ikke et spørgsmål om, at jeg sådan skal hive mig selv op i nakken og gøre mig selv til et eller andet stort og flot og fromt, fornemt, eller gøre jer til noget, som I ikke er i forvejen. I er det. I skal ikke bygge kirken, I er kirken. Der, hvor vi er som kollektiv, der er Kristus nærværende, og hvor Kristus er nærværende, der er Guds rige. Derfor gælder det om paradiset, at det er her allerede. Siden Kristus kom, så er det her endnu. Det er her endnu ikke i den der fuldstændig forkromede udgave, som vi venter på, hvor løven skal græsse hos lammet, og hvor rosengården skal blomstre og alt det her. For Kristi komme er en frelse af skaberværket, og nu der ejer vi kun forsmagen. Vi ejer kun, så at sige, hvis vi skal snakke i biograftermer, så har vi fået en trailer. Sådan en forsmag på den film, der skal komme. Det er den, vi er, det er den, vi spiller. Kristi nærvær er genskabelse af paradiset, fordi han genskaber Gud og Guds relationen, og det gør vi også i vores forkyndelse, så mennesker kan kende Gud. Han genopretter kærlighedsdimensionen mellem mennesker, det er det, vi forkynder, og det er det, vi ønsker. Vi ønsker det. Jeg ønsker det af hjertet. Og hver gang der er noget i vores menighed, der går galt i splid og spektakel og skænderi og grupper, der ikke kan enes og sådan noget der, så sidder jeg et eller andet sted og mister modet. Jeg kan meget bedre tåle at være stresset over og have for meget lave, end at høre mennesker, der ikke kan udstå at være i stue med hinanden i kirken. Det er ikke det at holde ud. Der er ikke noget, der er værre. Der er ingen gode undskyldninger for, at vi skal ikke kunne holde ud at være sammen. Og han vil overvinde ondskabens kræfter i naturen. Det er kirkens opgave. Det er det, vi skal være, for det er det, vi er. Og på den måde, så tror jeg nok, mit færøsk er lidt rustent, at det var stort set det, Haustein også sagde i sin indledning. I er det. Lyset i verden, saltet i verden, så vær det. I er det allerede, så lev det. Det betyder nemlig også, at vi kender Gud, som Adam kendte ham. Vi er der allerede. Vi skal ikke være misundelige på Adam, der gik der uden bukser på i paradiset. Vi er der. Den Gud, jeg kender, det er den Gud, som var skabt af Adam. Det er den Gud, som kom i Kristi person og vandrede omkring på de støvede veje i Israel. Det er den Gud, som kommer på himlens skyer for at dømme levende og døde. Ham kender jeg. Jeg har nær sagt, hvis jeg skal sige det en lille smule plat, han er min ven. Vi snakker med hinanden. Vi har en enkelt ven, som er blevet til noget meget stort i det danske erhvervsliv, og det kan vi da godt en gang imellem være en lille smule stolte af. Der er også nogen, der ikke er blevet til noget, der er vældig stort. Det er vi også glade for. Men hvis vi sådan skal fortælle om dem, så når vi snakker om den ene der, så kan vi godt finde på at sige, hvad han laver. Og hvis vi snakker om andre, som er blevet ganske almindelige mennesker, præster eller sådan en sygeplejerske, eller hvad det nu er, sådan en helt almindelig dagligdags ting, så behøver vi ikke at fortælle, at de er sådan og sådan. Jeg er ven med himlens skaber. Det er da lidt stort, faktisk. Kender ham. Han kender mig. Han ved, hvem jeg er. Han kender mit navn. Han har mit telefonnummer, så at sige. Og dernæst, så har han givet mig et kald, som jeg af hjertet tager på mig, og som jeg vil ønske, jeg var bedre til at leve op til. At elske. Han elskede mig, har vist mig en enestående kærlighed, og hvor vil jeg gerne, at jeg var bedre til at give det videre. Sådan som Johannes formulerer det, når Gud har elsket os således, skylder vi også at elske hinanden. Eller lidt senere samme brev.
Hvis nogen siger, at I elsker Gud, men hader sin bror, er han en løgner. For den, der ikke elsker sin bror, som han har set, kan ikke elske Gud, som han ikke har set. Og det bud har vi fra ham, den, der elsker Gud, skal også elske sin bror. Altså der siger Johannes det sådan lige lidt mere kontant. Det kan også sige, at det her det handler ikke kun for sjov. Der er en alvorsbrød i det, at det ikke at elske sin bror, det er en meget, meget alvorlig ting. Og hvis man lægger sig ud med det her ord fra 1. Johannes brev, skal vi sige det på den måde, så må man hellere sikre sig, at man har et godt argument for det. For det er altid farligt at komme i konflikt med Guds ord. Vi elsker, fordi han elskede os først, og vi vil også have retfærdighed i verden. Det er nok måske jeg ved ikke, hvordan jeres tradition lige er her, men i hvert fald i min tradition med sådan det lidt mere vækkelsesorienterede kristne miljø, som jeg er rundet af, der var den her skabelsesdimension ikke særlig fremtrædende. Det var sådan noget, man overlod til Folkekirkens Nødhjælp, ikke også? Altså, og når de kom med et slogan, som sagde, at vi tror på et liv før døden, så var der en hel del, der sagde, ja, det er godt med dem, ikke også? Altså, det er selvfølgelig også vigtigt nok, men det rigtig vigtige, det er nu det, der kommer efter døden. Sådan. Det er jo sådan tanken, hvor vi er nødt til at sige, der var måske lige noget, vi skulle have lidt justeret på nogle knapper. Jakob skriver det, mine brødre, I kan ikke tro på, hvad Herre Jesus Kristus den herliggjorte, og så gøre forskel på folk. Så er det sagt. Hvis vi skal sige det sådan lidt plat, så kan man sige, så er den givet barberet. Der er ikke så meget mere at handle om. Ordsprogene i Gamle Testamente, at begunstige nogen er det onde. En mand kan begå uret for et stykke brød. Altså, lad være med at begunstige nogen frem for andre. Det er at sliske for folk, det er at gøre forskel på folk. Kommer det ikke noget ud af. Og Jesus gør det ikke. Hans fjender siger om ham, mester, vi ved, du er sandro og lærer sandt om Guds vej, og ikke retter dig efter andre, for du gør ikke forskel på folk. Det måtte de lade ham. Han gjorde ikke forskel. Han var lige god, og lige gode venner med den prostituerede og den lovlærte, med disciplene og med kvinderne, som åbnede deres hjem for ham, og hvem det nu var. Han gjorde ikke forskel. Vi gør ikke forskel. Vi vil ikke gøre forskel. Og når vi kommer til at gøre forskel, så ved vi, det skulle vi ikke gøre. Det sidste er vigtigt, fordi vi er underlagt naturligvis stadigvæk at være de her syndere, som har plads i kirken. Det vil sige, det her det er ikke et spørgsmål om fuldkommenhed, men det er et spørgsmål om, at vi har nogle idealer, som hører hjemme i paradiset, hjemme i Guds rige, som vi ønsker at orientere os efter. Og det sidste af de her citater. Det er ikke rigtigt, at vi forsømmer Guds ord for at varetage tjenesten ved bordene, siger apostlene i Apostlenes Gerninger kapitel 6. Der er blevet for mange kristne, de kan ikke overkomme det hele. Så får de nogen til at hjælpe med den daglige uddeling. Omsorgen for menneskelivet, for dem det er gået ud over de svage. Og den her kirke er altså i verden og ikke af verden. Kirken er et lille stykke evighed i den forgængelige tid. Kirken er et genskabelse af paradiset. Den er et allerede og et endnu ikke. Den er et lys i mørket. Og nu vender vi tilbage til indledningen. Jesus siger det, jeg er verdens lys. Verdens lys. Han siger ikke, jeg er kirkens lys. Jeg er de kristnes lys. Jeg er en oplysning for dem, der søger Gud. Jeg er Guds hellige ånd over bibelordet for dem, der oprigtigt søger Guds ord. Jeg er verdens lys. Den verden, der ligger i mørket. Den verden, der er faldet i mørket. Den verden, der er fortabt. Den verden, der er umoralsk. Den verden, hvor skilsmisser og homoseksualitet går i svang. Den verden, hvor der er griskhed og krig og undertrykkelse og religiøs forfølgelse og alt muligt andet, som vi heldigvis ikke kender frygtelig meget af i vores breddegrader. Jeg er verdens lys. Fordi han elsker verden. Eller fra Matthæus 5, man tænder ikke et lys og sætter det under en skæppe, men i en stage, så det lyser for alle i huset. Således skal jeres lys, Kristi lys, Guds lys, skinne for mennesker, der ser jeres gode gerninger og priser jeres far, som er i himlen. Eller så de tror, så de kommer til tro, så de bliver kaldet ind i lyset. Vi skal ikke lyse for dem, der er i lyset, men for dem, der er i mørket. Det er sådan en tanke, som vi også bliver nødt til på en eller anden måde at tage med os som er kirkefolk. Det er, at der er en lille rest af den der gamle jødiske urenhedstanke, der følger os. At vi skal passe på, at vi ikke bliver urene ved for meget kontakt med verden.
Derfor måtte de gamle i Vestjylland ikke spille for meget kort, eller ikke spille kort, og de måtte ikke gå i biografen, og de måtte ikke danse, og de måtte ikke drikke alkohol, fordi det lå i kortene, at så blev man nok uren. Undgå det, der gør en uren. Og det vil sige, isolere sig. Træk jer tilbage i livet. Livet i bakgear. Jo større mørke, jo længere væk skal man komme. Jeg er verdens lys. Lyset skinner i mørket. Og mørket fik ikke bugt med det. De slog ham ihjel. Ja, de gjorde det. De gjorde forsøget på at kvæle ham. Men de fik ikke bugt med det. Det lys skinner endnu i mørket, og det lys er vi. Det er ikke risikoen ved verden. Det er ikke, at vi bliver urene. Det er, at vi bliver besmittet af verdens tankegang og glemmer, hvem vi er. At vi er Kristi legeme, vi er verdens lys, vi er sendt til verden for at elske, prædike, bede, vise godhed, barmhjertighed, omsorg. Være derude, hvor mennesker er i mørket, for at tænde et lys, der kan lede dem af den rette vej til livets lys. Således elskede Gud ikke de kristne, men således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror, ikke skal fortabes, med have evigt liv. Kirken i verden ikke er verden. I er kirken i verden, i den verden, som er her på denne ø, hvor Guds forhold er genoprettet. Ret ryggen og sig det til spejlet, når I går i seng i aften. Jeg kender Gud, så er jeg noget. Guds forhold er genoprettet. Kærlighedsforholdet er genoprettet, og vi viger os til at ville elske. 1. Korintherbrev kapitel 12-14 handler om livet i menigheden, hvor nådegaverne og fællesskabet skal udfolde sig efter Guds vilje, og i centrum er kærlighedskapitlet. Og jeg kan vist lige nå at bruge 3 minutter på det, fordi den måde, som jøderne stiller det op på, og det skriver Paulus så der i 1. Korinterbrevs indledning, at jeg kom og vil ikke vide af andet end Kristus, og det har ikke noget med verdslig visdom og noget som helst at gøre. Og så skriver han 1. Korinterbrev efter alle antikkens retoriske regler, helt ned til mindste detalje. Og en af de detaljer er, at man havde sådan en måde at bygge det op på, som hedder A, B, og så tilbage til A. Sådan at man havde det vigtigste i midten. Ofte når vi laver, så er det sådan, at konklusionen kommer til sidst. Men i den måde at skrive på, der kommer det i midten. Først kommer der noget om en ting, så kommer det vigtigste, og så kommer der noget, som svarer til det første. 1. Korintherbrev 12, 13 og 14 udgør sådan en enhed, hvor 1. Korintherbrev kapitel 12 handler om nådegaverne. Om Kristi legeme, som skal gøre Kristi gerninger ved at opfylde de her nådegaver, som bliver givet til den enkelte til fælles gavn. Og 1. Korintherbrev kapitel 14 handler også om nådegaverne. Og så i midten står det vigtigste, kærlighedskapitlet, hvor det indledes med, selvom jeg talte i tunger, og selvom jeg havde profetisk gaver, og selvom jeg havde al kundskab, men ikke havde kærlighed, så var jeg ingenting. Og så kommer kærligheden af mild og barmhjertig og alt muligt andet. Det står i midten. Det skal udfolde sig i verden, livet i menigheden, nådegaverne skal underordnes kærlighedens fællesskab, fælles forpligtelse, fordi det er Guds rigets ideal, det er paradisets ideal, det er kærligheden. Kærlighedskapitlet i 1. Korintherbrev kapitel 13 handler om menighedens forpligtelse til at elske hinanden, og i den kærlighed tjene verden som et lys. For her også i kirken er naturen genoprettet, vi har fået et nyt syn på verden. I kan ikke tjene både Gud og mammon. Vi ved det godt, og vi frasiger os en bundethed til den her verden, selvom vi har svært ved det. Her i kirken, som ikke er af verden, men er i verden, sker frelse. Her kommer mennesker til tro. Her bliver hjerterne helet. Her fødes glæden. Sådan har Gud bestemt det. At vi skal være det. At det er os. Det er i virkeligheden vældig, vældig overraskende, og det kan være svært helt at tage det til sig og sige, det er mig. Det er os, det er vores menighed. Og så kan man kigge på dem, der sidder på bænken. Nu kan jeg så tænke på dem, der sidder derhjemme, ikke også? Han er der også, ja. Og hun er der. Og så kan man gå fra bænk til bænk, og så kan man tænke på alle de der klaphatter og alle de andre, som ligner mig til forveksling. Hverken bedre eller ringere. Men det er også Gud har valgt. Tillykke med det.
Amen. Nogle spørgsmål, ja? Så vil de sige, skal vi ikke klare pause? Jo.